Så går vi videre til Connie, og vi går videre til en mere kan man sige, systemisk analyse af den her problemstilling. Connie vil gå mere i dybden med kultur, vidensbarriere for effektiv bekæmpelse af den her situation, vi står i. At viden, undervisning er simpelthen det fundamentale i at bekæmpe sådan en epidemi. Nu skal jeg få den op på. Og Connie arbejder ved IMIS og er Senior Governance Advisor med ansvar for netop den her region. Ja. Jeg arbejder i IMIS, og jeg arbejder med Mozambique, hvor jeg har boet i så mange år, jeg næsten ikke har lyst til at sige det. Jeg har boet 30 år i Mozambique, og så arbejder jeg med 2 lande i Vestafrika, Sierra Leone og Liberia, som jo begge to er ramt af Ebola-epidemien. Kan du bare gerne tage det på dig? Ja, jeg prøver. Hvad var det, du hed? Ja, der kender jeg ansigter. Okay. Ja, jeg kommer nok til at gentage lidt af det, som du allerede har sagt i dit glimrende oplæg, for vi vil jo alle sammen ligesom gerne sætte rammen op, før vi går i gang med at fortælle, hvad der foregår. Men det må I så leve lidt med. Og jeg vil snakke lidt om de kulturelle og vidensbaserede barrierer, der er for en effektiv nedkæmpelse af Ebola-udbruddet i Vestafrika. Og som Lina allerede har fortalt, så startede udbruddet faktisk den 22. marts i Guinea. Det var de første udbrud. Og siden har det så spredt sig til 4 eller flere lande i Vestafrika og Centralafrika. Og de vigtigste udfordringer, hvis vi skal starte med det, de ligger jo ikke kun i Sierra Leone eller i Liberia eller i Guinea. De er, at det internationalt har det været en foruroligende langsom respons på, hvad der er sket i Vestafrika omkring Ebola. Der er lang tid fra den 22. marts, hvor epidemien har udviklet sig, og frem til i dag. Og det er faktisk først nu, vi ser det internationale samfund med Obama i spidsen gå på stenen og sige, at der skal 3.000 soldater og 17 felthospitaler til regionen. Og mange mennesker kunne sikkert have overlevet, hvis det var startet tidligere end det er. Og man må håbe, at næste gang der sker den slags, så er det internationale samfund bedre klar til at tackle situationen. Nationalt har Nina også snakket om en benægtelse af eksistensen af sygdommen i befolkningen, fordi at man har traditionelle og kulturelle praksiser, der kører i modsætning til forebyggelse og håndtering af yderligere spredning af epidemien. Og helt klart utilstrækkelig kapacitet på sundhedsområdet, det har vi hørt. Jeg vil ikke sige, at det ikke er eksisterende, men det er et meget svagt sundhedssystem, der er i et land som Sierra Leone og også i Liberia. Dårlig kontaktopsporing, man har ingen data, det er svært at finde de syge, og tit så vil man ikke melde sig som syg, fordi det betyder, at den visse død, og det betyder, at man ikke kan tage afsked med sine kære, som er døde. Og også risiko for uroligheder i lokalsamfundet. Vi så, at du talte om, hvordan man har den her køreførst, hvor man skal blive hjemme fra midnat i nat og frem til midnat søndag. Og man kan ikke købe ind, man kan ingenting. Det er noget, jeg vender tilbage til. Så det kan skabe social uro. Epidemien, det samme som du har sagt, siden marts 2014, op mod 5.000 smittede i Vestafrika i dag, flest i Sierra Leone og Liberia. Og WHO forudser 6-9 måneder op til 20.000 smittede, før kurven vender. Man har altså overhovedet ikke vendt kurven endnu, og forudset, at det tager så lang tid, måske tager det længere. Et lille blik på Sierra Leone. Sierra Leone er cirka dobbelt så stort som Danmark, tror jeg, der er omkring 6 millioner, 5,5 millioner indbyggere. Sierra Leone var før epidemien ved at komme sig efter en 10 år lang borgerkrig, som sluttede i 2002. Og demokratiet er sådan set også i gang med at blive konsolideret i og med, at man har haft 2 valg i Sierra Leone, 2 demokratiske valg, det sidste i 2012, og at man faktisk også har skiftet regering. Man har skiftet fra det siddende regeringsparti til oppositionen, uden at det har afstedkommet en voldelig, altså er fredeligt, nogenlunde fredeligt og ikke voldeligt. Så det er faktisk fantastisk i et land, som har været igennem en borgerkrig, som den Sierra Leone har været igennem, hvor man kunne vælge mellem et langt ærme eller sådan et ældre dameærme og et kort ærme, når man huggede arme af folk, fordi de havde stemt for eksempel. Det var en frygtelig borgerkrig. Økonomien, du har også sagt det, Lina,
en af verdens højeste vækstrater gennem de sidste 2 år. Og alligevel, når vi kigger på det Human Development Index, som er kommet her fra 2014, hvor der er 215 lande, tror jeg, så ligger Sierra Leone nummer 5 fra bunden på Human Development Index. Så det er en kæmpe forskel, som jo også ligger i, at pengene ikke kommer uddannelse og udvikling i landet til gode. Pengene fra den minesektor, som hovedsageligt er årsagen til, at deres bruttonationalprodukt er steget så meget. Så har jeg andre tal end dig, men det udvikler sig jo fra dag til dag. Omkring 800-1000 mennesker har indtil videre mistet livet under Ebola-epidemien. Det er så de tal, jeg har med. Hvad er så befolkningens reaktion på sådan et udbrud? Ja, i starten var udbruddet jo værst ude på landet i landsbyerne. Og der skal man være klar over, når man snakker om det, at der faktisk er 2 sundhedssystemer i mange afrikanske lande, også i Sierra Leone og Liberia, og de løber side om side. Der er det officielle system, som er klinikkerne, hospitalerne, sundhedsklinikkerne og sundhedsposterne ude på landet, og så er der det traditionelle system. Og de allerfleste borgere i de afrikanske lande, og det er altså fra ministeren og ned til bunden ude på landet, de benytter sig af begge systemer. Man føler sig ikke sikker, hvis man kun går til det officielle system, eller hvis man kun går til, healers. Man bruger begge systemer. Ligesom jeg tror, man i mange år har gjort i Danmark, for 100 år siden, har man også benyttet sig både af den kloge kone, som var ens nabo, og af det officielle system. Der er også et andet problem, og det er, at det officielle system, sundhedsklinikkerne, de dækker ikke hele landet. Der kan være meget langt til en sundhedsklinik, og en gravid kvinde, som skal gå eller transporteres 15-20 km for at komme til en sundhedsklinik, hun benytter sig selvfølgelig af den lokale jordmor eller de lokale healer, når hun skal føde, og det gør man også, når man er syg eller når ens børn er syg. Et andet problem er, at man tit, og det har ikke noget med Ebola at gøre, men traditionen er, at man først går til det traditionelle system, som man kender bedst. Det betyder, at man kommer for sent under behandling i det officielle system, og det betyder, at folk synes, at folk altid dør på hospitalerne. Og det gør man jo selvfølgelig. Hvis man kommer med en malaria, som man har haft i en måned, så er der altså risiko for, at man ikke overlever. Man kommer ikke med det samme, for der benytter man sig af det traditionelle system. Når vi snakker det, du spurgte om, det var bagefter, så åbner det også nogle muligheder for at holde fast i, jamen det er vores ret, vi kræver sådan og sådan og sådan. Ikke også? En kommentar fra Nina, og så er der hernede også bagefter. Plus at her kan folket faktisk opbygge en tillid til sig selv og til de oplysninger, der kommer fra de lokale NGO'er, fordi der ikke er nogen, i hvert fald Sierra der har kommet med den her sygdom. Det kan godt være, at det er den hvide mand, men jeg tror faktisk, der er en mulighed for, at det kan styrke dem. Og det gør, at det bliver lettere at lave lokal oplysningsarbejde. For eksempel håndhygiejne i Sierra Leone, det er blevet meget bedre allerede. Og det er jo bare super fedt. Ja. Jeg tænker også på en anden ting, altså i de lande, jeg har arbejdet i før, der var AIDS-epidemi, der kunne man overhovedet ikke snakke om sex i de lande. Og nu er der altså plakater og folder og snak, og unge piger generelt kan tale om, hvis de bliver udsat for harassment osv. Så der er en langt større åbenhed, som den frygtelige epidemi har bragt med sig. Så der ligger sikkert, og vi skal være rigtig dygtige i organisationerne til at se de muligheder, der ligger i, hvad vi rent faktisk kan gøre efter sådan en epidemi. Vedrørende det der lockdown, det lyder jo egentlig smart nok, men hvad forventer man så af den? Er det en god idé, eller hvad? Altså, jeg skal ikke gøre mig klog på det. Jeg vil gætte på, at man mener, at man kan dæmpe smittespredning ved at holde folk hjemme. Og man så samtidig i nogle af de værst belastede områder, tror jeg nok, at man går fra hus til hus, altså, sundhedsarbejdere beskyttet, går fra hus til hus for at finde ud af, om der er nogle steder, hvor man rent faktisk har smittede personer. Vi har en helt nede bagved, som skal tale rigtig højt. Det skal man prøve. Det var også til den her lockdown. Det jeg kan læse om den, det er, at regeringen forventer at finde op til 20% flere cases, end der allerede er. Men at Læger uden Grænser er lidt modvillige mod den her lockdown, fordi der ikke er nogen sag af de her mennesker. De er ikke nødt til at gøre det. Det er en af de ting, jeg ved godt, vi taler meget om det, det er også fremme i nyhederne, men jeg synes
det nogle gange bliver lidt mærkeligt, at man på den ene side ligesom bebrejder, eller hvad man skal sige til alleonerne, at de ikke kommer frem, at de ikke melder sig til hospitalerne. Når vi ser i Liberia, at dem, der rent faktisk har gjort det, de bliver afvist ved døren med børn, hvis de voksne bliver sendt hjem. Man efterlader dem på gaden, fordi ingen tør have dem hjemme. Og det, som jeg synes er lidt interessant, det er også det med, okay, nu får man folk oplyst om, at de ikke skal holde dem hjemme. Men hvad sker der så, hvor ender de så, når man ikke har nogen steder at gøre af dem? Så hvis man finder 20% cases mere, nu her i løbet af de her 4 dage. Ja. Det rejser en helt anden problematik med plads, ja, hvad så? Men jeg synes, jeg vil bare lige sige, at i hvert fald for os i IVIS, der har det været en vigtig ting, for vi er jo ikke health-eksperter, for vi arbejder i governance og education. Så det, som har været vigtigt for os, det er også at fokusere på, at folk er jo ikke åndssvage, for når folk reagerer, som det gør, så er det jo ikke fordi, at de ikke kan læse og skrive, vel? Så er det fordi, de reagerer sådan, som det er mest logisk at reagere i sådan en situation. Det er mest logisk at tro på den traditionelle healer og jordmoren, hvis det er de eneste, man har haft adgang til i hele sit liv. Og hvis de rent faktisk har kureret af barnets ørebine, nu sidder benet nok og brummer dernede. Men altså, hvis de rent faktisk har kunne gøre det, så er det dem, man tror på. Og hvis man ikke kan få sine kære på hospitalet, og de ligger og dør ude på gaden i slumområderne, så er det mest logisk at sige, jamen så må vi finde en måde, hvor vi kan holde dem hjemme. Så folk reagerer fuldstændig ligesom vi reagerer. Altså når I tænker på rullepølsen og listerepidemien osv., hvor rædselslagene vi alle sammen var for at blive smittet, ikke også? Og nu har vi den epidemi med den der virus, som er i svinestallene osv. Man kan sagtens drage paralleller, og folk beskytter sig og forsøger at gøre noget, som i deres kulturelle kontekst er logisk. Ja, her foran. I skal lige huske at sige navn og eventuelt, hvis I kommer fra en organisation. Jeg hedder stadigvæk EBE. Ja. På et af de allerførste slides, der havde du et udsagn om, at der skulle 20.000 dødsfald til før kurven vendte. Hvilke forudsætninger er det under? Er det under alle de indgreb, du nævnte, eller er det do-nothing-koncept? Nej, jeg tror, og nu må jeg lige høre Nina, altså der hvor jeg har information fra, der er det WHO selv, der siger, at de regner med, at man sikkert skal op på omkring 20.000 og nu ved jeg så ikke, om det er dødsfald eller smittede. Jeg tror, det er smittede. Smittede før, ja, så har jeg skrevet forkert. 20.000 smittede, før man kan forvente, at kurven. Og hvorfor vender den så? Den vender vel, fordi man regner med, at det er en massiv indsats, som har lavet et roadmap. WHO har udviklet et roadmap, som er sådan en protokol, som meget detaljeret beskriver, hvordan vi skal bekæmpe den. Ja. Og det kan vi selvfølgelig kun, hvis vi får de midler, som WHO beder om. Jeg har ikke læst roadmappen, men ud fra den kan man så lave en vurdering af, at det er derfra, de har deres estimater. Ja, så når alle tiltagene slår ind, så regner man med, at det er 20.000 breaking point. Ja, 20.000 smittet er breaking point for at kurven gå ned igen. Om det så er inden for 9 måneder, og vi så skal fortsætte 9 måneder til, eller hvad, det ved vi jo. Det kommer an på, hvor mange midler, der er blevet givet til netop de her tiltag. Og hvordan det bliver modtaget. Ja. Godt. Der var flere hænder hernede på et tidspunkt. Ja. Det var en kort kommentar i forhold til det læge, vi taler om, at min oplevelse fra en datters familiesalone, der vil jeg sige, at det her med at søge det traditionelle er også ofte et økonomisk spørgsmål. Ja. Når man ikke har råd til at gå til lægen med brækkefen, så starter man altså med dem, der er billigst. Ja, for det er jo ikke free healthcare. Der er også noget kulturelt i det med det. Ja. Det har også stadigvæk økonomisk. Ja, det er rigtigt. For som Nina nævnte, så er det gravide kvinder, fødende kvinder og børn op til 5 år, der er det free healthcare. Efter det, så er det at betale. Og der er også korruption. Der er også korruption. Vi har en kommentar til dernede. Jeg hedder Peter, jeg er Thomas Sanke, og jeg ved ikke det der lockdown der, hvor godt det er, men jeg tror, at man skal tage det som et udtryk for, at det er rigtig godt, at staten nu virkelig kommer frem og tager nogle initiativer, som de sætter i gang. De er blevet kritiseret både af WHO og de her grænser for at lave den der lockdown. Præsidenten og hans embedsfolk sagt, det her det er noget, vi tror på, det vil vi gøre. Og når vi så tager de her familier, de skal være inde, så har de altså skabt den her unge, de starter med at sige 20.000, det er nok kun 8-9.000 unge, der bliver trænet til sammen med militæret og komme ud og gå fra hus til hus. Og der, hvor der så er nogen, der er syge,
der kommer de ikke ud af huset. Altså det der er planen i, det er at holde dem i karantæne og finde dem, hvor der er syge. Og så nu bliver I her, og så bliver der væbnede folk, eller folk fra community omkring til at holde dem i. Altså sådan har jeg forstået det, nu har jeg misforstået det. Men og indtil man finder ud af, hvor de skal hen. Og det er så det der problem, det er, at der ikke er nogen behandlingssteder. Altså der er meget, meget få behandlingssteder, og derfor er det rigtig godt, at Obama er kommet på banen på det her, selvom vi ikke elsker USA altid. Så lige i den her situation, der elsker vi dem. Men det er rigtig godt, det de gør, at komme ned og lave de her store centre, så man kan få dem, der er snittet ind. Ja. Og derfor så tror jeg, man skal bakke det op, det de har gjort, at det er noget, de selv, det er et initiativ, de selv har taget, de har prøvet at lave en god løsning for det, og de kommer til at holde de der i karantæne. Nu er det vi, Nasanka ligger lige tæt på Magurka, og vi har lukket vores ned, og Magurka eksisterer stadigvæk, og der har de så haft identificeret nogle personer, som har Ebola, som de har holdt hjemme i deres hus, og så har der altså været politi og militær omkring, så de ikke kunne stikke af. Og de kunne ikke få dem transporteret til behandlingssteder på grund af mangel på transportmidler. Hvilket jo så gav os anledning til, at vi kunne få lov at stille vores ambulance til rådighed for dem, så de kunne bruge det til at køre Ebola-patienter. Fordi den ambulance er skærmet, så chaufføren ikke er i kontakt med patienterne. Altså der er flere af chaufførerne dernede, der er blevet smittet, som har kørt med Ebola-patienter. Og der er jo rigtig mange, der har hørt sundhedspersoner, der er blevet smittet. Men det er altså det, der er pointen, har jeg forstået, og det tror jeg er et eller andet sted, man må tænke positivt omkring, at man får finde ud af, hvor er de syge, og så holder man dem der, indtil man kan få dem hen et sted, hvor de kan få behandling og blive isoleret. For grunden til, at situationen er gået så galt sammenlignet med de andre udbrud, der har været, det er jo den her enorme mobilitet, der er. Altså, da vi startede i Uganda i 76 og så videre, der var der slet ikke den samme måde, folk bevægede sig på. Her kan man jo komme fra den ene ende af landet til den anden meget hurtigt. Og så fordi man har den her mangel på tro på, at det er rigtigt. Og når der så er, at folk flygter væk, og de bliver truende over for sundhedspersonale, så braser alle systemerne sammen. Og så har man pludselig en situation, hvor man bliver nødt til at opfatte hver enkelt patient, der henvender sig til sundhedsvæsenet som et potentielt Ebola-patient. Og så ryger ressourceforbruget altså op i vejret med helt enorme mængder, fordi så skal de isoleres, der skal tage specielle prøver, man skal iføre sig alt det her. Og så er der selvfølgelig nogen, der ikke har Ebola, så kan de så blive løftet af, så vil de måske døde af den sygdom, de så havde, så man ikke fik startet behandling op på, fordi man kunne ikke komme til at behandle dem. Så selvom der er 20.000, der bliver smittet, og der er 10.000, der dør, så er der nok mange flere, der dør. Vi snakker måske millioner, der når at dø, fordi de dør af sygdomme, som ellers skulle behandles. Og det er den størrelsesorden på det fænomen, som vi ikke ved, den virkelige impact, den virkelige dræber, det er jo ikke selve den, der har fået Ebola. Det er alt det andet der. Det er effekten, spin-off effekterne i forbindelse med Ebola. Jeg har boet et sted, hvor der var AIDS-epidemi og mistet en masse kollegaer, medarbejdere osv. Og man dør jo af så mange ting i Afrika. Man dør ikke, det ved du også, man dør ikke kun af AIDS, man dør også af unge mennesker, dør lige pludselig af et eller andet, og der er ingen, der har forklaring på det. Og det tog altså lang tid, før man ligesom tog. Jeg boede der i 6 år, og i over de 6 år kunne jeg så se, hvordan kampagner langsomt begyndte at virke. Men det er altså noget, hvor vi snakker med et tidsperspektiv, som ikke er fra i dag til i morgen. Så derfor kan det godt være, at Peter er ret i, at det er nødvendigt, men militær i gaderne igen, og militær som vogter over bussen igen, det er meget voldsomt, det er blandt som Sierra Leone, som har den historie, som de har. Så det er nok derfor, at der er mange, der siger, at det ikke er nogen god idé, måske. Ja. Jeg er også for så jeg er ikke uenig i noget af det, godt siger, det der er. Jeg tror, en af de ting, man skal være meget varsom med, er, at man tror, man ved. Fordi der er jo ingen andre Ebola-epidemier i historien, som man overhovedet kan bygge noget som helst på her. Så jeg tror, man skal være... Altså dels har jeg lyst til at foreslå, at man laver en real-time-studie, som er startet i morgen, hvor man simpelthen fulgte fra nu af til alt, hvad der sker, så man kan indsamle noget viden. Og en indsamling af viden, som både antropologer, læger, sygeplejersker, økonomer, uddannelsesfolk, landbrugsfolk, som også fødevarer og så videre. Vi ved simpelthen alt for det. Og vi går og sammenligner
Og det har meget været på indtil videre, det har været den måde, man har gjort. Det er simpelthen ikke blevet spredt, fordi når det tilfælde er opstået, så er familien blevet inde, og dermed har man altså selv begrænset. Og det er altså ikke det samfund, den tryk, man har en god årsag til at nogen i bevægelsen, sådan man opstår. Jeg har også hørt, at man nu har sporet Sierra-Leone tilbage til 6 communities i alt. Og hvis man havde fra starten, og man har altid tog bagspejlet, hvis man fra starten havde om så at sige vidst, hvor spredningen kom frem, så kunne man selv i et land med et svagt sundhedssystem jo relativt hurtigt have sagt, at det her er det her. Altså på, vi inddæmmer den her. Men den viden har vi jo ikke haft. Altså, så der er rigtig meget, vi ikke ved, og vi har simpelthen brug for, og det er også det, der er blevet heller op, at nogen sætter kraftigt ind, og det så er, at man er nødt til at stoppe mobiliteten i en periode. Så tror jeg næsten, altså selvom det er ubehageligt og kan være truende og trygt, og det kan gøre det svært at komme til og have et normalt liv, så tror jeg, det er et relativt drastisk middel, altså til her. Altså det er jo ikke AIDS. AIDS kan jo være 10-20 år på et udbrud, og man kan være, at man ikke smitter, og smitten er jo altså smitten med Ebola er meget mere aggressiv, hvis jeg siger noget skal op. Altså den smitter nemmere, hvis jeg forstår det meget, så det er også mere drastiske midler, end når vi snakker. Det er rigtigt, samfundsøkonomiske konsekvenser kan vi jo ikke. Man kan ikke indgælde, at så kan følge dem på den bedste måde. Og jeg håber sådan, at der er nogle forskere, eller vi kan støtte, eller gøre et eller andet, så vi simpelthen får etableret meget mere viden, som vi kan bruge næste gang, at der kommer en epidemi. Ikke på ikke gøre noget nu, men vi har brug for noget i næste omgang også. Der var nede i midten, men den er kommet ned igen, så ved siden af. Igen, ja. Det var bare en supplerende kommentar til Karen. Nej, vi har jo på Masanke har vi også et uddannelsesprogram med nogle unge studerende, som lærer kirurgi. Og de er ude på 11 forskellige partnerhospitaler i landet. Dem har vi trukket tilbage, fordi en af dem, muligt at Nina har fortalt en historie, en af dem døde, fordi han blev eksponeret til et eller andet. Så har vi sagt, at det kan vi ikke tage ansvar for, hvad der foregår i de syge, så vi trækker dem tilbage. I stedet for har vi allokeret dem til sammen med WHO og gå ind i et researchprogram, hvor man får afdækket, hvad sker der egentlig på hospitaler og sundhedsklinikker i landet, altså for indsamlet data for, hvilken aktivitet der er under epidemien. Fordi man har nogle data, altså vi har for eksempel nogle data fra 2012, hvor vi registreret alt, hvad der foregik af kirurgi i landet. Og alle klinikker og hospitaler har jo været ude og undersøge, hvor meget kirurgi der er foregået. Og der ved vi, at der er blevet lavet 25.000 operationer i det år, altså sådan major operations, blindtarm med brok, kejsersnitter i den stur der. Så hvis man så kan få et tal for nu for hvor lav den kirurgiske aktivitet er, så har man en indikation på noget af den impact, det har, at den her epidemi er. Og så nogle ting kunne det godt være, at vi kunne søge nogle penge til at omallokere de der midler til, at vi kunne gå ud og lave det der. Det var bare et supplement. Ja. Utrolig vigtigt. Data. Tine, havde du en idé? Den er blevet besvaret. Fint. Ja. Jeg hedder Annie Rose, og jeg arbejder for Svenska Kyrkan, og vi samarbejder med partners i Liberia, og det er også religiøse ledere. Og det, som jeg synes, som du påpeger, er information, data, men hvordan gør man det fra et centralt hold? For det er jo ingen, der egentlig tager selve ansvaret for, at alle de forskellige data bliver samlet ind, og hvad er der egentlig, at mangler af ressourcer i forskellige dele. Det vil sige, at det igen det der med, at der mangler den her gennemskuelighed. Hvordan, i stedet for at alle små eller flere organisationer, eller både på internationalt niveau og lokalt niveau, går ind med små indsats, hvor man har en mindre impact, men om vi alle sammen kan få et større billede, så kan man gå ind og pulje ressourcer ind et sted, og så derfra kan det så blive omfordelt til de steder, som er prioritet. Og eventuelt samarbejde om netop at etablere data, så man ikke laver sine indsatser isoleret, men at man pooler data sammen, ikke også? Ja. Og spørgsmålet er, hvordan man gør det, ikke bare fra Danmarks hold, men også på det internationale niveau. Så det ikke kunne være interessant, når I tager ind til mødet i morgen, at det måske også er noget, som I kan snakke om, så Danita også kan presse på det internationale. Ja, og det er jo sådan en spiller som Danita, der skal gå ind på det niveau og sige, fra internationale plan, der er det her et vigtigt element at få på dagsordenen. Men Karen, hun så er jeg sikker på, at hun snakker. Godt. Flere kommentarer? Den
det sidste så. Nu gør jeg det alligevel. Når man følger de sociale medier i øjeblikket, så kan man sige, at de historier, der egentlig har vokset sig stærkere og stærkere i Sierra Leone, er rygtet om, at det er amerikanerne, der har været forsøg på Sierra Leone. Ebola-forsøg, og det er derfor, det spreder sig. Der er til flere og flere, der ligesom tror på, at det er rigtigt. Der er teorier om, hvem der var, der skulle holde et oplæg om det her Ebola, som døde på skyld. Når amerikanerne sætter tropper ind i Liberia samtidig, og hvis sådan et rygte spreder sig, det er ikke noget, vi kan sige en masse om, men jeg synes, der er nok, der virker til at følge den her idé til, at det kan bekymre mig. Hvad for en konsekvens det kan... Ja, det er så en personlig anekdote. Jeg var dernede i maj måned, da udbruddet vendte tilbage, kan man sige. For det havde ligesom ligget stille en periode, og så kom det op igen. Der tog jeg også dialogen med de lokale. Og det var lige nøjagtigt den, der kom op. Det siger jeg ikke, det her. Det siger jeg ikke, og det passer slet ikke. Altså, så der er en enorm uvidenhed. Nu er det bestemte navngivende research-institutter, som får Blaine Game. Ja. Tulane University, eller ikke? Ja. Nina, det er den aller sidste. Det er kun for at sige en modpol til det. Lige nu er der ingen amerikanske styrker i Sierra Leone, har ikke været det i mange år, så det er nemt at bebrejde dem, fordi det er den store verdensfjende, som ikke kan se. Jeg tror måske faktisk, at hvis der går amerikanske soldater rundt på gaden med deres gode vilje, at man så kan forvente den dårlige tro om, at det er USA, der har påført dem til, at de faktisk hjælper os ved at oprette amerikanske sundhedscentre. Det er bare en tanke. Jeg ved det ikke. En mulighed måske. Ja. Godt. Vi tager en pause, fordi nu skal vi lige have lidt frisk luft, vi skal have en tår kaffe, og der er også lidt spise herude. Og igen, jeg vil opfordre jer til, I kan støtte arbejdet, blandt andet med den her t-shirt, men der står også nogle rastelbøsser derude. I er velkommen til at donere. Vi tager en 20 minutter, 25 minutter til 10 minutter i, så er vi herinde igen til sidste oplæg.